I juli 2007 blev store dele af Indien ramt af usædvanligt kraftige oversvømmelser. Hele 13 delstater blev berørt. Folkekirkens Nødhjælp satte sammen med en lokal kirkelig partner ind med akut katastrofehjælp i nogle af de hårdest ramte delstater, Orissa og Assam. Disse års klimaændringer, som nu bliver mere og mere markante, fører til voldsomme afvigelser fra, hvad folk hidtil har oplevet. Alle kan fortælle om ændrede vejrforhold og større oversvømmelser, som fører til ødelæggelser og sult. Derfor er det blevet en naturlig del af genopbygningsarbejdet, at man sætter befolkningen i stand til at klare sig bedre, næste gang vandet stiger. I de landsbyer, hvor Folkekirkens Nødhjælp arbejder, bygges der midlertidige huse på forhøjninger, der er store nok til at kunne klare de stigende vandmasser. Samtidig bygges der i landsbyerne store platforme i 4 meters højde med brønd og toiletter, hvor man kan søge tilflugt, hvis vandet stiger yderligere.